Den meget simple skumbombe skal du bruge et glas, opvaskemiddel og sugerør. Du starter med at tage glasset og fylde det godt op med opvaskemiddel. Så fylder du det cirka halvt op med vand. Og du skal passe på, for det kan godt skumle meget. Og så tager du sugerøret, stikker ned i, og så puster du i sugerøret. Får du simpelthen et gum ud over det hele. En kæmpe skumbombe.